Det er søndag aften hjemme hos familien Melchior. Den 19-årige datter Karina har lånt bilen og har kørt ind til byen for at tage solcenter. Efterårsferien er lige begyndt. Og der snakkede vi lige lystligt om, at om vi skulle ud og spise et eller andet sted, om vi skulle på Jensens Bøfhus eller et eller andet. Altså. Fordi nu starter efterårsferien. Og... Men Karina kører galt. Hun mister kontrollen over bilen. Den ender på taget ude på en mark. Karina ligger fastklemt, og redningsfolk må skære hende fri. Få dage efter ulykken er lægerne overbeviste om, at Karina ikke overlever. En scanning viser, at hendes hjerne er voldsomt skadet. Overlægen vil nu give familien besked. Og det er en lesion, som er diffust i hjernen. Man kan se, at der er sådan små pletter, der har blødt. Og det er en meget svær hjernelesion, så man kan se, at det er ved at, om jeg så må sige, æbbe ud med hjernefunktionen. Lægerne mener, at Karina vil dø i løbet af kort tid. Og der er bare ikke en lille mirakel nogen steder. Nej, det er der ikke. Da lægerne mener, at Karina vil hjernedø, beder de familien tage stilling til organdonation. Så tænkte jeg jo et eller andet sted, at så hun skulle da ikke leve forgæves. Så ville der være nogen, der ville få glæde og få et godt liv. Fordi efter det, vi får at vide, så er livet jo slut for Karina. Det er kun et spørgsmål om timer. Men det går slet ikke, som lægerne forventer. Karina bevæger sig pludselig i sengen. Hun begynder at vågne. På det tidspunkt troede vi jo ikke, der var noget at gøre. Altså, det var det, de sagde til os. At der er ikke nogen Karina derinde bagved. Det var slut.